Yes, og velkommen. Og velkommen. Jeg skal ud og skylle min underbuks, så skal have noget rent vand i. Jeg har lige lavet en 5,6 millioner visninger video til min YouTube-kanal. Det er nok jeg havde i går. Eller i forgårs. Der står 5.600.000, 6.000 og 3.000. Jeg har ikke 6.000 visninger om dagen. Jeg har ikke 6, så det er nok i forgårs. Eller midnat i går, sådan ting. Så... Men... jeg skal fortsætte med det her video, det ved jeg ikke. Hvorfor skal jeg gøre det? Hvorfor ikke? Jeg skal i hvert fald have vasket de underbukser her. Jeg skal bare have det vand her, jeg skal ud her. Og så skal der noget lunken frisk vand i der. Det er så se det hele der. Jeg står her, så underbukserne ikke glider ned og stopper afløbet her. Og nu skal jeg lige passe på, fordi jeg har jo sæbe under min tær her. Yes, det tager lige et minut før det er løbet ud af vand der. Jeg har ikke vasket tøj og vaskeriet siden marts måned sidste år, så det er jo rigtig et år og 3 måneder siden jeg var nede og vaske tøj. Men jeg tror lige at gøre det en gang mere om 2 måneder eller sådan noget. Jeg har lige vaskepulver til en gang mere. Så vasker lige tøj en gang mere sådan her. Og så ser vi lige hvad sker for dig, det der muterede etiske deltavirus er på vej der ud i Europa fra England. Så vi lige se hvad der sker med det. Det er ikke noget jeg har så specielt meget lyst til at få, fordi jeg har ikke nogen coronavirus vaccine nu. Fordi der er simpelthen for langt. Jeg har ikke været ude på Amager 25 år eller sådan noget, 20 år. Yes, skal jeg så set bare have noget lidt lunken vand, det skal ikke være for varmt. Skal jeg skylle det her? Yes. Men jeg skal bare have skyllet det der tøj der, det behøves jeg ikke. Vi kan bare lave sådan en lille kort video. Jeg har lavet en mega lang video. Jeg skal bare have vandet det der. Og skal jeg skylle det, og så skal der mere vaskepulver i. Det er så det hele. Jeg behøver ikke at stå og lave en video med et kvarter, fordi jeg skal også stå og skylle, og så skal vandet ud igen. Yes.